Samfundssind er blevet kåret til årets ord af nogle mennesker. Jeg er faktisk ikke helt klar over, hvem der har gjort det, men de er sikkert kompetente til det, og jeg synes, det er et godt ord. Og derfor synes jeg også, det var rigtig fint, at hr. Christian Rabjerg på vegne af Socialdemokratiet brugte ordet heroppe. Og jeg synes også, at hr. Christian Rabjerg gav en rigtig god definition af det at være at have et samfundssind. At det handler om, at man ligesom har tillid til, at alle gør det bedste for samfundet som er hele. Så det kan man også godt selv gøre. Det er i hvert fald en måde at betragte samfundssind på, og det er en udmærket måde. Jeg vil også sige, samfundssind og andre positive udtryk, det skal jo helst være noget, man praktiserer. Det skal ikke bare være noget, man prædiker. Vi har set politikere, der er kommet galt afsted med, at de har prædiket et og gjort noget andet. I udlandet, der kender man fra højrefløjen, at nogle politikere i sådan nogle mere puritanske lande, de går meget rundt og taler om family values, og det, at man skal være sin kone tro, og så videre. Og så bliver de opdaget af boulevardpressen, ved at de har været på en eller anden sexklub, eller på bordel, eller lignende. Og så kommer de ud at hænge, fordi de prædikede, og de prædikede, og de prædikede, at man skulle have family values og være sin ægtefælle tro, men de gjorde noget andet i virkeligheden. Politikere på venstrefløjen, det plejer ikke at være sådan noget, de bliver fanget af. Når en venstrefløjspolitiker i Frankrig har en elskerinde ved siden af, så hyldes han nærmest for det. Men venstrefløjen har det med penge. Altså, fordi venstrefløjen siger, at man må ikke være grådig med penge, og man må ikke gå så meget op i penge. Så når der er nogen på venstrefløjen, der pludselig gribes, at de har været lidt grådige, for eksempel benyttet sig af forældrekøbsordninger i forhold til deres ejerlejligheder, selvom de er imod det, som nu vi kender fra Enhedslisten, så gribes de af den dobbeltmoral, der er i det. Eller Ritt Bjerregaards sager om, at man skulle opføre sig ordentligt og ikke bruge løs af andre folks penge. Og så benyttede hun af netværk til at få billige lejligheder, kæmpestore til blot hende og manden osv. Altså den slags ting bliver venstrefløjen ramt af. Den her regering skal også passe rigtig meget på det der med samfundssind. Altså, fordi nu har man prædiket det så meget, at det er blevet årets ord. Så skal man jo også helst udvise det selv. Og i politik, der er samfundssind, det er jo det, at man tænker på, hvad er til samfundets gavn, og ikke kun hvad er til ens egen gavn. Og det er meget fristende for partier, der gerne vil være rigtig store, og sætter en ære i at være store. Jeg husker engang, jeg havde en diskussion med en, der er minister i dag, hvor jeg tydeligvis havde ret. Og det, der gik nogle få runder med det. Og så sagde denne person, som er minister i dag, jo, men vi er større. Som om det var et argument. Men sådan er det jo i Socialdemokratiet. Man går rigtig meget op i at være store. Og det er den politiske profit, man er ude efter. Og hvis man der ikke tænker nok på samfundet, men kun tænker på, at man vil have vælgerprofit, så udviser man jo ikke samfundssind. Det er jo ikke samfundssind. Samfundssind ville være, hvis vi siger, det her er godt for samfundet, så det slår vi et slag for, ellers også selvom det indebærer en risiko for, at vi kunne måske tabe nogle stemmer på det. Det kræver nogle gange, at man skal være villig til at prøve at forklare nogle ting, der kan være vanskelige at forstå, og at man skal ligesom give den en skalle for noget, der er rigtigt, også selvom det ikke er populært i første omgang. Hvis man altid kun fokuserer på det populære, og aldrig på det rigtige, så udviser man ikke som politiker samfundssind. Og der er den her regering faktisk rigtig meget i risikozonen for at være en, der prædiker, man ikke praktiserer. Det behøver man ikke bare tage mine ord for. Socialdemokratiets tidligere finansminister, Bjarne Corydon, har jo været ude med det kendskab, han har til den nuværende top i Socialdemokratiet, i regeringen. Alt det, han ved om, hvad der er blevet sagt på interne møder om, hvad man burde gøre, og hvad man ikke burde gøre, osv. Med alt den kendskab, han har til det, så siger han, den her regering, den går alt for meget op i spin og kommunikation, og for lidt op i at gøre det rigtige for landet. Altså det, han jo faktisk siger, det er, at regeringen ikke har noget samfundssind. For den tænker kun på at højne Socialdemokratiets stemmetal, og ikke på, hvad der er godt for samfundet. Det er faktisk det, der er hans analyse. Og det er jo en kender af Socialdemokratiet. Det er jo ikke bare en, der stod udenfor og betragtede tingene. Det er jo en, som har siddet med på møder med hr. Christian Rabjerg, og med statsministeren, og med finansministeren, og alle mulige socialdemokrater. Og der oplevede, hvordan de gang på gang, den type socialdemokrat, som er i ledelsen af Socialdemokratiet i dag og i regeringen i dag, hellere vil gøre det, der er populært, end det, der er det rigtige. Populisme, kort sagt. Og derfor
Det er jo derfor, når selv ens egne, når selv dem, der kender en godt, kan gennemskue, at når man taler om samfundssind, så handler det om alle mulige andre end sig selv. Mens man selv insisterer på retten til at tænke på sin egen profit, og ikke på samfundet som et hele, så har man et problem. Og det, der skal føre over til her, det er jo den her finanslov, som vi har med at gøre her, og den økonomiske politik, som regeringen i det hele taget står for, den er jo ekstremt kortsigtet og fokuseret på vælgerprofit, frem for langsigtet fokuseret på landets bedste. Hvis der var nogen tilbage i midten af 60'erne, der havde sagt, vi behøver ikke at lave nogen reformer, vi har det jo godt i Danmark, vi har det jo godt i Danmark. Det tænkte folk i midten af 60'erne, at vi har det rigtig godt i Danmark. Vi behøver ikke at blive rigere. Så ville Danmark i dag have haft et velstandsniveau på niveau med Mexico og Tyrkiet, hvis vi ikke var blevet rigere siden midten af 60'erne. Dengang synes folk, de havde det rigtig godt. Men hvis vi ikke var gået videre, så ville vi i dag være på niveau med Mexico og Tyrkiet. Og ved I, hvad der er kendetegnende for Mexico og Tyrkiet? Det er, at borgerne i Mexico, de vil hellere bo i USA, og borgerne i Tyrkiet, de vil hellere bo i Europa. Folk vil væk fra de lande, fordi de ikke har haft den velstandsudvikling, som vi har haft i Danmark. Og den velstandsudvikling, som vi har haft i Danmark, den har blandt andet været et resultat af, at vi har gennemført politikker, der har holdt vores velstandsudvikling på et højt niveau, og et meget højere niveau end i for eksempel de to lande. Det kan nogle gange være vanskeligt at føre den slags langsigtet politik, fordi gevinsterne er ude i fremtiden, og de kan være svære at få øje på. Mens omkostningerne ved at føre den politik er her og nu. Altså man skal sige til nogle mennesker, jamen vi bliver faktisk nødt til at gennemføre de her reformer, selvom de er upopulære. Fordi det gør vores land bedre om 10 og 20 år. En regering, der ikke er villig til at gøre det, forsømmer det samfundssind, som en regering skal have. Den her regering og dens politik gør indtil videre landet fattigere. Altså, vi har nogle konjunkturer, der ruller ind over Danmark, og man kan også låne en masse penge og sætte gang i ting her nu, som man så skal betale tilbage på senere hen. Det kan man gøre, og det gør den her regering. Men når det handler om de strukturer, som samfundet har, så gør den her regering Danmark fattigere. Og det gør den ved at hive folk ud af arbejdsmarkedet, som ellers kunne have bidraget. Den her berømte Arne-pension. 10.000 mennesker vil blive hævet ud af beskæftigelse som følge af den. Folk, som for eksempel er på efterløn, som har en mulighed for at træde tilbage fra arbejdsmarkedet, men som vælger ikke at gøre det, fordi så kan de få efterlønsbidraget udbetalt, hvis de ikke benytter sig af efterlønnen, og så kan de tjene nogle penge imens. Det er jo ikke nedslidte mennesker. Men de får nu et tilbud om, at de kan tage pengene fra efterlønsbidraget ud, og så kan de bare leve af Arne-pension i stedet for. Så hele den her gode mekanisme, der er ved, at man på efterløn kan få noget ud af at blive på arbejdsmarkedet, den ødelægger Arne-pensionen jo. Og sørge for, at de mennesker, som ellers ville have blevet på arbejdsmarkedet, de lader være at tage imod Arne-pension, og så hiver pengene ud af efterlønsordningen. Det er jo den her form for kortsigtet politik, som regeringen fører, som er udtryk for, at man ikke har noget samfundssind. Man gør bare det, som virker godt hos den gruppe af vælgere, som man gerne vil tale med. I Liberal Alliance har vi en række forslag til, hvad man burde gøre i Danmark. Vi har gået til valg på dem, både i 2011, i 2015 og 2019, så folk kender det dem jo til hudløshed, og vores politik er også begyndt at blive kopieret af Nye Borgerlige for eksempel. Men det er sådan noget med, vi vil gerne have folk, virksomheder til at investere i Danmark. Derfor bør vi have en lavere selskabsskat, fordi det fører til flere investeringer i Danmark. Det fører til, at Danmark bliver mere produktiv, det fører til højere timelønninger, det fører til højere indkomster, også for lønmodtagere. Vi vil gerne have lavere skat i bunden af indkomstskalaen. Vi synes ikke, der skal betales skat af de første 7.000 kroner, man tjener hver måned. Og vi vil også gerne have lavere skat i toppen af indkomstskalaen. Vi synes ikke, man skal betale over 40% af den sidst tjente krone. Så ingen skat af de første 7.000 kroner om måneden, og maks 40% af resten. Vi vil gerne have, at de grønne biler bliver helt friholdt for registreringsafgift. Det, som man nu har aftalt, det er, at man skal betale 80% af normal registreringsafgift i 2030, selvom man kører rundt med en grøn bil.
Men alt det her kræver reformer, og det kræver, at man er villig til at sige nogle ting, som i kortsigtet er upopulære, men som langsigtet er gode. Og der står regeringen bare af, og det er meget begrædeligt. Og den her finanslov er udtryk for det, og det er årsagen til, at Liberale Alliance stemmer imod finansloven.